Ja. Hej YouTube, og rigtig hjertelig velkommen til Hunger Games med Emil. Ja. Ja. Skal vi timer, ikke? Jo. Hvor står du henne? Emil. Ja. Jeg står i ørkenen. Nå, men vi går ikke ind i midten, gør vi? Nej, jeg gør ikke. Okay. Okay, Emil, vi begynder. Ja. Nu. Hvad er det, han ved dig? Jeg ved det ikke. Jeg har fået læder. Nej, ikke læder. Det er dårligt. Jeg har ikke rigtig andet lige nu. Det er stadig dårligt. Fordi jeg træs hver æg. Skal læbestift på. Nej, jeg dør. Ah! Det gør du ikke. Oj, jeg fik 4 skud. Er jeg godt på? Nej. Ej, det jeg var i gang med at slå på en, og så droppede han bare sit sværd, men så var jeg videre, og så tog han det igen. Åh nej. Ej, jeg slår på dilladaller, ej. Jeg har to svær nu. Emil, hvad skal jeg gøre? Gør, hvad mener du? Jeg har brug for et sværd. Jamen, så skal du bare hen til mig. Hvor er det? Men hvis du er heldig at få et. Mit træsværk går hurtigt op på. Nej, der kommer en efter mig, Emil. Hvor er du henne? Vi er på vej op i det der tårn. Fuck, jeg er igennem mod en jernsvær jernrustning nu. Jo, for helvede. Jeg døde. Nej. Jo. Ja, jeg vender med nogen. De dræber mig ikke. Han giver mig ting, Emil. Det er mig for helvede. Shit, never have. Lol, jeg rører bare tilbage. Ui, test. Så er der ikke noget. Hvad sidder du og laver så, Emil? Så lære at lave introer. Jeg prøver at lære at lave introer. Wow, hvad? Det gav bare et ordentligt skrald. Hvorhenne? Det er fandme svært at lære at lave sådan en intro. Nej! Jeg lavede en i går inde på Joiner med 4D. Men så kunne jeg ikke få det ud Vi på ses, skrive. YouTube. Vi ses.